Hvorfor startede konflikten mellem Palæstina og Israel? Konflikten startede på grund af, at i 2. verdenskrig blev jøderne slagtet i holocaust og mistede alt de ejede, og efter havde specielt Storbritannien, USA, Frankrig osv. ondt af dem og ville have, at de skulle have deres eget land, både fordi de havde ondt af dem, og fordi de syntes, at jødedom var en landsdel. Yes. What? Bro, what are you talking about, man? Og så var det bare Palæstina, det gik ud over. Og det resulterede så i, at der var en evigvarende konflikt mellem Israel, Palæstina og de andre nabolande. Fordi Israels religion er en form for kristendom, og resten er muslimer. Og det betyder, at da Israel skubbede palæstinenserne væk, som var muslimer, og det gjorde så, at de andre lande, som også var muslimske, blev vrede, og det resulterede i, at vi er, hvor vi er nu. Nice. Nyere tids konflikt handler kort fortalt om, at starten Stop it. Get some help. Israel blev grundlagt i det land, der oprindeligt tilhørte Palæstina, uden palæstinensernes samtykke. Konflikten Hey yo, what the fuck? De andre lande havde ondt af jøderne, og derfor gav de dem deres eget land, fordi de også syntes, at jødedom var en form for landsdel. Og det var så bare Palæstina, det hele gik ud over. Det resulterede så i en evigvarende konflikt mellem Israel og Palæstina og de andre nabolande. Get the fuck out of here! Fordi Israel er en... Nej, vent nu. Fuck. Jeg er fucket op der. Wait a minute! Who are you? Fordi jødedom er en form for kristendom, og resten af de lande, der var rundt om, er muslimer, så det resulterede så i, at da Israel skubbede palæstinenserne væk, kom der en krig. Then something just snapped. Something inside of me. I didn't care anymore. Nyere tids konflikt handler kort fortalt om, at starten... Brother, what's that? What's that, brother? Israel blev grundlagt i det land, der oprindeligt tilhørte Palæstina, uden palæstinensernes samtykke. Konflikten er historiens værste nabokrig, da begge lande mener, at det nuværende Israel retmæssigt tilhører dem. Alright, here we go! Turning on the PlayStation 5 for the first time! What the hell? Jeg synes, at Israel What now? ikke har gjort nogen fejl, fordi israelerne Get your shit together! Get it all together and put it in a backpack! All your shit! So it's together! har været troet i mange år. Run that back. Jeg synes, at Israel ikke What now? har gjort nogen fejl, fordi israelerne har været troet i mange år. Et sted, de kan være i sikkerhed, og et sted, hvor de kan kalde deres eget land, hvor de kan leve i fred og ro, uden at der er nogen, som kommer og dræber dem, så de kan få et sikkert sted. What the fuck is wrong with you? Det kan godt være, men da I kommer til Palæstina, så var det allerede beboet af araberne. Og de havde været der længere tid, og I kommer bare og tager et land, dræber en masse uskyldige mennesker. Og hvorfor det? Fordi I gerne vil have et andet sted. Hvorfor skal de være arabere, der skal gå ud over? At I gerne vil have et andet sted. I kommer og dræber en masse uskyldige mennesker. How the fuck you know this? How? Hold on, bro. How? I'm saying, how? Like, talk to me. Jeg synes, jøderne er en del af konflikten, fordi de bare kommer ud af et land. De kommer bare ind i et land, tager landet uden at sådan have fået samtykke, og så tager de bare dræber en masse uskyldige mennesker, og tager mere land, end det de egentlig havde fået.
Og så kommer de bare, altså I kommer jo bare ind, dræber en masse mennesker, og så har I taget stedet, selvom araberne var der først. Well, you got me. By all accounts, it doesn't make sense. Og I kommer bare og dræber sådan mere end 1000 børn i Gaza. Hvorfor bare dræbe børn? Og siden 600-tallet, har araberne haft land, og så kommer I bare og altså bare tager landet, fordi I gerne vil have et sikkert sted. Men hvorfor lige Palæstina? Det giver ikke nogen mening. Nothing makes fucking sense. Life makes no sense. Men jøderne var jo de allerførste i området, og deres tro om jødedommen opstod i lang tid før islam og muslimerne kom til. Derfor må området også være deres. Calm down. Let's not let your heart. You guys, you're the real heroes. You fucking.